Altså det største gennembrud, vi ser lige nu og står overfor, er faktisk ikke rigtig det gennembrud teknologisk. Det er sådan en, alting i AI lige nu fungerer meget inkrementelt, så bitte små inkrementelle forandringer virker på brugerne, som om det er gennembrud. Altså en lille bitte smule bedre sprogmodel virker som om, at nu er der sket noget fuldstændig vanvittigt. Vi så for eksempel noget som LM Notebook, der kunne lave en podcast ud fra en forskningsartikel, og det virkede fuldstændig vanvittigt, men alt, der lå nede i maskinrummet, det var standardvarer. Det var bare pakket lidt bedre sammen, og vi ser det samme med sprogmodellerne lige nu, og de her agenter. Det er måden, det bliver tilgængeligt gjort på, som virker som store gennembrud, men i virkeligheden er det små inkrementelle forbedringer. I løbet af de sidste år, så har vi set virksomheder gå fra at snakke om kunstig intelligens og virkelig få det applikeret, og ikke engang store use cases bare, men helt almindelig brug, det vil sige ChatGPT, Copilot, der kommer ud i hænderne på folk. Og det har gjort, at nu er virkeligheden kommet. Altså for det første, så skal vi håndtere alt det, der kommer med governance, maintenance, og det skal have noget bundlinje, altså vi skal forsvare de her omkostninger. Og det har faktisk vist sig, at når det er sket her de sidste år, så er barriererne for adoption steget. Folk oplever flere udfordringer, end de gjorde tidligere. Nu er det ikke bare ambitioner, nu er det realitet. Og det betyder, at det næste år, der skal vi virkelig lægge os i arbejdstøjet. Altså den svære del er først lige startet. Nu skal vi holde momentum, og det er det, virksomhederne skal fokusere. Det skal alle mennesker fokusere på. Det var fint, du tog ChatGPT-kursus i efteråret, men det skal du gøre hele tiden. Du skal holde momentum, ellers så sakker du bagud. Virksomheder i dag er ikke super kreative på den måde, at de mangler en masse, fantasi til, hvor AI kan bruges. Og det er lidt sådan en hønen eller ægget. Hvis du ikke har set en hel masse use cases, så kan du ikke forestille dig dem, og hvis du ikke kan forestille dig dem, så gider du ikke rigtig bruge dem. Men heldigvis så kommer det, og det kommer som sådan en bølge, hvor at lige pludselig så ser alle en type use cases, og bruger de det. Og man kan sige, at hvis man skal tage ordet kreativitet, så er AI faktisk gået hen det sidste stykke tid og blevet en enormt stor støtte til den kreative proces. For det jeg har set, det er, at AI ikke er gået fra sådan en, nu laver vi noget manuelt, til nu laver AI hele forløbet sammen færdigt, altså et helt produkt, for eksempel reklame eller hvad det nu kan være. Det vi ser rigtig mange virksomheder gøre, det er, at de bruger AI til den kreative proces, og specielt idéudveksling mellem parter. Så nogen bruger det for eksempel til at sige, det her, den her reklame, den her video, den vil jeg gerne have lavet, og så laver de det først i AI. Jeg bruger det selv rigtig meget til at lave frontends til programmer, så jeg kan afstemme med folk, at det her du mener. Og den del kommer til at spare os for ekstremt meget tid. Jeg ved, Matas gør det, jeg ved, Danmarks Radio, det er deres hus, de gør det også. Og det kan man sige sådan, det skaber meget kreativitet og understøtter den kreative proces. Og det er jo der, hvor vi er i dag, at virksomhederne skal til eller alle skal til at sige, hvad gav det os overhovedet? Der har været meget sådan en AI-innovation, funny money, men nu skal der altså sådan, hvad koster det, hvad gav det os, og hvorfor er det, vi gør det her?